Så er det tid igen. Månen den bliver fuld her i morgen tidlig kl. 5:53 mandag den 5. januar. Den bliver fuld i Krebsen, og den er faktisk enormt kraftfuld, for månen står meget stærkt i Krebsen, og der er nogle aspekter, der gør, at det faktisk er en meget, meget kraftfuld måne. Det er den første fuldmåne i året, og i nogle traditioner kalder de det ulvemånen. Men den går ud af kurs, lige så snart den er fuld, så vi kan ikke bruge den, desværre. Ikke til at brænde de ting af, vi gerne vil slippe i hvert fald. Vi kan bruge den til en masse andre ting. Når månen den er ude af kurs, så betyder at den ikke danner noget aspekt til nogle af de store planeter. Vi har horoskopet med de 12 stjernetegn, og hvert stjernetegn har 30 grader, og tilsammen danner de en cirkel på 360 grader. Og månen rejser så rundt igennem alle de her tegn, 30 grader ad gangen. Og hver eneste gang den går ind i et tegn, så tager den fat i et nyt tema for os. Den er cirka 2,5 dage om at komme igennem hvert tegn. Og så længe at månen danner et større aspekt til nogle af de andre planeter, mens den er på vej igennem det her tegn, jamen så byder den ind med nyt input, og vi kan arbejde med den på den her måde, som vi gør her med ønsker og mere brænde af og alle de her ting. Men lige så snart den når hen i slutningen af tegnet, og det kan være et spørgsmål om minutter, og i sjældne tilfælde kan det være flere dage, så kan vi ikke bruge den til det her, fordi ting, der bliver startet op, når månen er ude af kurs, de fører ikke til noget. Så hvad kan man så bruge en måne, der er ude af kurs til? Den er fantastisk til at arbejde med dig selv. Den er fantastisk til at grave ind i dig selv og få noget selvindsigt. Den er rigtig god til at meditere med og bede om vejledning til at få indsigter. Den er rigtig god til at slappe af, smække benene op på sofaen, læse en god bog, koble fuldstændig af for ræset. Den er også rigtig god til at få ryddet op i gemmerne og få ryddet ud i rodet. Og nu er den ovenikøbet også i Krebsen, som også er tegnet for familie og hjemmet osv. Så det er en rigtig, rigtig god dag mandag at bruge på at få ryddet op og få luftet ud i dit hjem og i dine følelser osv. Men det man skal huske, når den er ude af kurs, det er, at man skal altså ikke gøre noget, der er vigtigt, medmindre man virkelig ikke ønsker, der skal komme noget af det. Så har du en rigtig, rigtig svær samtale, som du skal have taget, og som du frygter lidt for, hvad vi fører med sig for eksempel. Så er den faktisk rigtig god at tage i morgen, hvor månen er ude af kurs, fordi at det du siger, og det der sker under en måne ude af kurs, det fører som sagt ikke rigtig noget med sig. Så du kan tage de der svære ting der, hvor du er lidt bange for, om der kommer følger af det, og så slippe lidt nemmere igennem det der nøglehul der, fordi at de faktisk ikke fører noget med sig. Men folk de har det med at glemme lidt, eller lade det slippe igennem nåleøjet, uden egentlig at handle på det. Så man skal ikke gøre de ting, man gerne vil have før noget med. Så hvis man er i gang med at starte noget nyt op, eller gerne vil ud i verden med noget, så skal det bare ikke ske, når månen er ude af kurs. Men hvis du har noget, som du gerne vil have, du slipper lidt nemt over, så kan du rigtig godt gøre det, når månen er ude af kurs. Sådan noget som jobsamtaler er en virkelig dårlig ting at gøre, hvis du gerne vil have jobbet, fordi der er en rigtig god chance for, at du ikke engang hører fra dem, om de vil have dig ind eller ej. Altså folk de glemmer lidt en, når man kontakter dem under sådan en ude af kurs morgen. Så brug dagen i morgen, hvis du har mulighed for det, til at meditere, til at koble af, til at slappe af, til at få ryddet op i gemmerne og få luftet ud i dit hjem og sådan nogle ting. Det er det fantastiske. Og så når vi når tirsdag den 6. kl. 12.03, så går månen ind i løven, så det vil sige, at den tager hul på et nyt tema, og så vupti, så virker den igen, fordi så danner den nye aspekter. Så der kan vi så gå ind tirsdag i stedet for. Det er desværre lidt langt fra fuldmånen, men energien er stadig aktiv, og vi kan stadig godt gøre det. Så det går an. Tirsdag kl. 12.03,
der har vi nogle timer til at arbejde med. Så en gang her, lidt op det. Ja. Hele tirsdagen fungerer faktisk. Og der er den så i løven. Så det er nogle helt andre energier, vi arbejder med der. Løven, det handler meget om dit selvværd. Det handler om sex. Det handler om romantik. Det handler om at have det sjovt. Det handler om at træde frem og vise dine interessante personlige aspekter. Det handler om at skinne igennem med din personlighed. Det handler om gavmildhed og sjov og ballade. Det handler om værdighed og beslutsomhed og lederskab. Alle de aspekter, der hører med til løven, og alle dine følelser omkring alle de her ting, jeg nævner her. Hvis der er noget af det, der sådan halter lidt i dit liv, og det er der for de fleste af os på et eller andet punkt, så er det noget, du kan arbejde med at slippe de ting, der begrænser dig på de områder. De mere negative aspekter af løven, det er så arrogance, selvoptagethed, drama. Drama. Gør en kæmpe scene ud af ingenting, eller sørge for, at alle ved, hvor forfærdeligt det nu også er, og man har det meget værre end alle andre, eller hvad det nu end er. Altså, drama spiller stort op på alle fronter, og det er et af de negative aspekter af løven. Det er også stolthed, og arrogance, og de der negative aspekter. Så hvis det er noget, du ved, du har sådan lidt, du døjer lidt med, at det måske tager lidt overhånd en gang imellem, så er det faktisk noget, du kan brænde af i den her proces her, og slippe lidt, så det ikke er det, der styrer dig i dit liv. Det kan også være besiddertrang. Så ja, den der store pompøse løve der gerne vil bestemme det hele. Så det er sådan den negative side, men altså alle tegn har en positiv og en negativ side, og det er så det negative aspekt af løven, hvor de positive jo er den der enormt dejlige og underholdende og gavmilde væsen, og den fødte leder, der virkelig bare forstår at inddrage folk, og synes det er sjovt at følge, og så ja, det er emnerne. Rent fysisk, så har vi at gøre med hjertet, vi har at gøre med ryggen og ryggraden, betændelsestilstand i kroppen, i blodet, og udmattelse og udbrændthed. Så hvis der er nogle af de ting, du døjer med, så er det også noget, du kan brænde af nu her på tirsdag. Og få ud. Enten simpelthen bare skrive den tilstand ned, som du har, og få den af, og slippe den på den måde, eller også det, der ligger bag det, eller bede om, hvad den bagvedliggende årsag til min lidelse end er, så kan jeg nu slippe på den med lethed og ynde. Og husk nu det her med lethed og ynde, eller i overensstemmelse med min højere plan af lyset, eller på smuk harmonisk vis, eller hvordan du nu vil formulere det, sådan så du ikke bliver ramt af en lastbil. For der er rigtig mange måder at manifestere ting på, og slippe ting på i den her verden, og det er bare ikke dem alle sammen, der lige sker. Så husk din formulering. Det er vigtigt. Og til jer, der er nye, der følger med her, så det man gør rent praktisk, det er, at man skriver ned på en seddel, hvad man gerne vil slippe. Og så skriver man det. Du kan skrive maks 10 ting, ellers så bliver det for spredt, og minimum 3. Og hvis du kun har en stor ting, så angrib den fra flere områder, eller fra flere kanter, og sådan formuler det på forskellige måder, sådan, så du er sikker på, at du virkelig får energien fokuseret på det. Og så brænd af med en intention om, at nu slipper du det her i dit liv, og det skal ikke længere begrænse dig, eller det skal ikke længere give dig dårligt om, eller hvad det nu end er. Og husk, at det skal kun handle om dig. Du kan ikke lave det her for andre mennesker. Hvis der er nogen, der er syge, som ikke selv har mulighed for at gøre det, og du rigtig gerne vil prøve at bidrage med et eller andet til dem, og gøre det her for dem, så er du nødt til at snakke med dem først, og spørge dem om tilladelse, og advare dem om, at der er altså en risiko for, at det her det virker. Og om de er indforstået med, at du starter en proces, en universel proces i gang på deres vegne.
før du gør det. Og det er noget, jeg ikke råder folk til at gøre, fordi det er tit så bare formuleringen er en lille smule skæv, og du gør det for en anden person end dig selv, så kan det altså godt gå galt. Så prøv at holde det om dig selv, hvad du selv ønsker. Og hvis der er nogen i dit liv, som du virkelig gerne bare vil have, holder op med at være på nakken af dig eller et eller andet, jamen så i stedet for at sige, at jeg vil gerne have, at den og den person slipper sin vrede mod mig, jamen så sige, at jeg vil gerne slippe det, der gør, at jeg tiltrækker andres vrede, eller jeg vil gerne slippe det, der gør, at andre mennesker bliver jaloux på mig, eller hvad det nu end er. Sådan, så du vender det mod dig selv, så det bliver din egen proces, det handler om. Det er altså vigtigt. Ja. Jeg tror, det var det. Ja. Så som sagt, tirsdag den 6. kl. 12.03, der går månen ind i løven, og så kan vi bruge den. Og i morgen mandag den 5. Der handler det simpelthen om at koble af. Lad være med at gøre nogle ting, der er vigtige, fordi de risikerer ikke at føre noget som helst med sig, hvis du kan undgå det. Og rydde op i dit hjem og få luftet ud og få koblet af og smække benene op på sofaen og være sammen med familien, fordi det er Krebsen, så der er også en risiko for, at der er enormt meget sensitivitet i spil her. Altså den virkelig påvirker på følelsesmæssigt plan, den her måne, for den er enormt kraftfuld, når den er i Krebsen. Og den påvirker os, og det kan bringe en masse ting op, og hvis du kan komme til at få savne din familie, eller få hjemve, hvis du ikke er hjemme, eller få lyst til at få reddet nogle tråde ud, måske fordi der har været uro i familien, eller sådan noget, og så husk det, og så bring det videre med til løven, og så slip det drama, der nu måtte have været i familien, eller hvad det end er. Så ja, sådan er det. Så I må have en fantastisk dag. I ser nok det her i morgen tidlig først. Ja, så skriv, hvis der er noget. Så svarer jeg gerne på spørgsmål. Rigtig god fornøjelse. Hej igen.